Ja. Philip-leger med balloner. Jamen, vi har en sodavandsdåse. Philip, han har en dåse. Og så vil han prøve at se, hvad der sker. Så har han puttet lidt bagepulver ned i. Wow, hvad sker der? Tjekket. Og hvorfor går I væk? Hvorfor går vi væk? Hvorfor går I væk? Ja, skal jeg sgu til at få så vi. Hvorfor går I væk? Inden var 80 fryser. Hvorfor går du væk? Jeg ved da ikke alt det der... Det er jo ikke sådan en ballon, der springer det med elastikken, som har en chance for at gå op. Jeg kan få varmen. Hvad sker der? Sker der noget? Philip, hvad er det, der sker? Den bliver mindre. Den bliver mindre. Nu gør den. Nu gør den. Hvad er der ellers sket, Philip? Er den varm? Telefonen ringer. Er den varm? Nej. Hvis den er tæt, så burde den jo bare blive der, fordi den gas, der er udviklet, den forsvinder ingen sted af. Hvad er der sket? Ja, det er dig, der skal fortælle, hvad der er sket. Det er dig, der studerer